Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag er det endnu en episode af Fattigteri. Jamen jeg tænker lige at starte timeren på 2 timer og 30 minutter. Og det første jeg vil gøre i dag, det var faktisk at hente den bil. Den bil, som vi fik for at klare alle dagsmissioner. Det ved jeg godt, I ikke har set. Fordi at min optagelse var helt sort. Men det har jeg fået fikset nu. Så jeg tænker bare, at vi kører over til den der bil, vi har fået. Det er en elbil, ved jeg. Fordi jeg har den på en anden account. Men jeg vil gerne lige sige, hvad vi skal lave i dag. Altså, vi skal lave de her Asset Lab setup missions. Så laver vi et Vincent heist. Og så køber vi Asset Lab'et og Kosak-karen i dag. Jeg ved ikke, om vi kommer til at have råd til begge to. Tænker jeg. Jeg har 2,2 lige nu. Og efter Vincent heistet, så får jeg 750.000 for en first time bonus og bare de normale 500.000. Så får 250.000 first time bonuses og bare de normale. Men det er lige her om den der bil holder. Der har vi den lige derovre. Det er nemlig, hvis I ikke vidste, det er en Virtue. Det er en ret fed bil. Den er også lidt Virtue. Ikke lige. Jeg kan ikke se, hvad der står på min timer. Ja. Nice. Den er ret fed. Men jeg tænker, vi går direkte i gang med. Nej, ved du hvad? Vi starter med at lave alle time tilesene, og så prøver vi også at finde G's Cash. Så går vi også i gang med et stash house. Som kan er den ret hurtigt til at accelerere. Så det er da helt perfekt. Men jeg vil også gerne have en autoshop så hurtigt som muligt, fordi at jeg personligt godt selv kan lide at lave Union Deposit Contract. Jeg synes, altså jeg kan lave dem på et kvarter cirka, og det tager og hejster generelt bare mega let, hvis du ved, hvordan du får en helikopter hurtigst muligt. Jeg vil ikke sige, at jeg er den bedste til det, men altså, jeg synes selv, jeg er ret god. Men det er måske også det, fordi jeg er sådan lidt selvglad. Men altså, vi siger bare, at jeg er god. Okay, jeg er mega god. Men selvfølgelig, højdepunktet for i dag er selvfølgelig at få vores Kosakker. For det er det første store køb, jeg kommer til at lave i dag. Selvfølgelig på grund af, at jeg kan lave Cayo Perico lidt anderledes. Jeg kommer til at lave det med Jamie på den her account. Så det er mega fantastisk. Den her bike trial er faktisk ikke særlig let, men på grund af, at det er en helt ny account, og jeg ikke rigtig har noget stamina. Jeg ser der nede i bunden, at jeg er allerede ved at dø. Min stamina er ikke så høj, så jeg tænker bare ved den her er klaret. Når jeg fejler den nu. Nope, der klarer jeg den. Det var meget let. Og så vi kan se, at Frederik kommer online. Men nu tænker jeg, at vi tager over til Stash House først. Upti. Og jeg gider ikke at kede jer med, at jeg laver Vincent heist igen, så jeg kommer bare til at cutte i det, men min timer kommer stadig til at køre. Så det er da helt perfekt, er det ikke? Upti. Så. Men hvad er det? Jeg kan ikke tale. Hvis I ikke ved det er Stash House er, så er det hvor du bruger hvilke våben har jeg. Jeg har glemt det. Det er ret lang tid siden. Vi har lige lagt en anden video op, men den finder vi for ret lang tid siden. Jeg kan ikke komme ud den vej. Jeg
kan jeg godt lide, fordi at, hvad kan jeg? Det er lidt sejt, ikke også? Jeg tænker bare forkert. Okay, det må den da godt være med det der. Upti. Sådan der. Parkerer den bare herude. Så går jeg ind, hvor jeg har en special. Okay, vi skal også lige have købt nogle våben. Vi kan lige starte med at købe noget andet. Jeg har GTA Plus. Jeg kan ikke se, at jeg rykker min timer nu. Dig der, du skal lige rykkes herover. Ja, perfekt. Nu kan jeg også se, hvad jeg køber. Jeg køber fuld ammo. Vi må ikke bruge nogle af de her våben. Og vi må heller ikke købe nogen. Vi må købe ammo, claim business earnings, og så claim destroyed vehicles. Men den letteste måde at gøre det her på, er nok at gå herind. Upti. Så kaster du en granat derned, og så løber du op. Så hvis de alle ligger døde, så plejer jeg bare at tage en shotgun. Og så skal du bare lede efter sådan en gul sticky note, den er også lige der. Der står 5, 2, 91. Gør du sådan her. 5, 2, 91. Så har du det. Og hvis du har en business, i min grund en passive business, i mit tilfælde er det min bunker, den bliver så fully resupplied. Og hvis du ikke har nogen passive business, så vil du bare få penge. Jeg tror det er 34.000 eller noget den dur. Oh shit. Sådan der. Og så er det egentlig bare at komme væk. Så har vi lavet det, og min bunker er lige blevet resupplied, men nu tænker jeg, at vi kommer om til G's Cash. Og hvis I ikke ved, hvad G's Cash er, så G's Cash er, hvor vi skal finde sådan en kasse. Hvis du kasse, du skal finde, ja, du skal finde sådan en boks, der har nogle penge og nogle snacks og sådan noget i. Jeg ved så godt, hvor lokationen på den her er, medmindre selvfølgelig Rockstar har lavet et eller andet, hvor de har rykket den. Men det går de også finde på, hvis jeg kender mig rigtigt. Det gør jeg ikke. Jeg skal ikke lyde som en, der sådan kender os. Ja, bare glem det. Men ja. Vi kan lige så godt tage den der nu, hvor vi er. Jeg vil råde til at have headset på for den her. Der kommer sådan en bipende lyd, når jeg kommer tæt på. Jeg har hørt den der herovre. Så I kan høre den der. Du, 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 du. Og så kan I se den lige der. Så tager vi bare den. Nogle gange får man politiet efter os. Det skal I ikke tænke over. Kan jo bare være sådan her. Register CEO. CEO abilities bribe. For jeg kan ikke ringe til Lester endnu. Det er lidt nederen. Men nu skal vi over til Asset Lab Equipment. Ja, nu skal vi over til Asset Lab Equipment. Det er, hvor at vi skal stjæle noget, så vi kan sætte vores Asset Lab op. Det fik jeg gjort i sidste episode. Vores første episode er ikke særlig god. Altså nogle af Jamies videoer og nogle af, altså halvdelen af videoen er uden lyd. Og det er kun Jamies POV. Så lad os håbe, at den her bliver ret meget bedre. Men det vi skal herover, det er, at vi skal stjæle equipment til den vogn, man stjæler i First House finalen. Hvis I ikke ved, hvad det er, så er det en... kan de holde vise den? Den er inde på Warsaw Cash and Carry.
Hvis du gerne bare vil købe den, kan du finde den lige der. Det er den der, vi stjal. Men jeg behøves ikke at købe den, fordi at jeg har lavet alle førsteårsmissionsne. Så skal jeg kun betale 750.000 for at... Hvad er det for noget, hvor jeg skal hen? For at få et asset lab op i den normalt. Hvis du ikke har lavet førsteårsmissionsne, skulle du både betale 1,4 for Brickade 6x6, og så 750.000 for at starte et asset lab derinde. Men vi kommer også til, hvis vi har tid tilbage efter Vincent Heist. Hvis vi har tid efter Vincent Heist, så kommer vi også til at lave nogle Fooligans missions. Hvis I ikke ved, hvad det er, så er det de missioner, der det kræver, at man har lavet det kræver, man har lavet 10 Fooligan missions. Det er bare sådan nogle missioner, du kan ringe til Dax for at klare, men det kræver, at du har lavet 10 Fooligan missions for at få equipment upgrade på dit asset lab. Altså, asset lab er stadig meget godt uden equipment upgrade, men det bliver lige den tand bedre. Kan jeg komme herop? Tak. Så det her, man skal have den her mission, er bare op til. Så kommer der lige døren op her. Nope. Whoopty. Ja, jeg siger ret meget whoopty. Men så skal jeg lige være sikker på, at man rammer den helt rigtigt. Så bakker, og så kører vi opad. Så ned med den. Og så skal man lige hurtigt vente lige. Og så skal man bare lige have den her på. Det kan godt være lidt tricky. Jeg kan da i hvert fald ikke finde på det endnu. Shit, man. Så bare helt op og så ned. Nu. Ja, sådan der. Der var den. Så havde man den, og så er det bare lige om at bakke tilbage. Der selvfølgelig er der en boks i vejen. Jeg tager den hele vejen rundt. Hele vejen rundt. Og helt ned med den. Efter vi lige har delivered det her til Freakshoppen, så tænker jeg bare, at jeg laver et Vincent Heist, så det vil jeg ikke kede med. Ja, så skal den her bare lige herop. Der, og så ned. I må lige undskylde, hvis I kan høre min hund i baggrunden. Han er lidt sur over, at min søster lige er gået. Men så skal vi bare ind i bilen. Og så skal den bare tilbage til... Freakshoppen. Og så når det er færdigt, så kan vi egentlig købe asset level. Men jeg kommer tilbage, når jeg kommer over til asset level med den her. Ja, og som I kan se, jeg kommer tilbage til Freakshoppen. Og whoopty. Ja, I kunne nok godt se på timeren, at det tog lidt længere tid. Men hun er lidt irriterende lige nu, så... nej, hvad fanden? Oh my god. Men en ting, jeg lige vil gøre inden, det var, at jeg lige hurtigt vil opgradere en af mine våben til Mark 2. Og det er altså min... Jeg ved ikke om... jeg så godt den, jeg vil købe. Jeg vil gerne have den her.
Den kommer jeg så ikke til at opgradere, men den vil jeg gerne have. Skal jeg have standet, og så det er fint. Så heavy sniper. Og jeg skal selvfølgelig have et vandscope på. Men den jeg vil opgradere var min special carbine. Den her. Up til. Se, jeg skal have extended clip. Og så en split end. Og så en heavy barrel. Så digital. Det ser da ret fedt ud. Hvor mange penge har jeg nu? 1,7. Jeg skal stadig lige rykke min timer nogle gange. Så jeg har 1,9 cirka. Men som I kan se, er asset lappet lige der. Jeg har ikke købt det endnu. Jeg kommer heller ikke til at gøre det nu, for som sagt vil jeg gerne lige have Kosakkeren før jeg køber jeg kan ikke tale, køber kan stadig ikke tale, jeg skulle jeg køber Kosakkeren. Og jeg tænker bare, vi ses, når jeg er over ved vedet på mappet. Som I kan se, jeg kommer over ved vedet nu. Og jeg tænker bare, at der kommer lige en lille cut til, men jeg tænker 3, 2, 1, nu! Ja, så som I kan se, er der en time tilbage, og jeg er lige blevet færdig med Vincent Heisted, eller jeg skal lige hurtigt deliver det lige der. Det tog længere end forventet. Jeg døde flere gange på missionerne, på grund af at min karakters stats ikke er særlig gode. Ellers er det bare fordi jeg ikke er særlig god. Det kan sagtens også godt være. Men efter det her, så køber vi Kosakkeren. Så tager vi derud, og så skal vi, jeg ved ikke om vi skal sætte op Kajo i dag, eller om vi skal vente med det. Den her cutscene er lidt kedelig, men der er det, Vincent har, det han basically sagde var, at han var blevet lidt bedre venner med dem, der var over ved LSPD. Og at vi kunne lave Vincent Heisted så mange gange vi vil, så længe vi gav ham en grund. Så som I kan se, hvis jeg lige rykker den er lortetimer, bang, at vi har 1,7 eller ja faktisk. Og hvis vi lige hurtigt gør sådan her, bang, der ned, der, deposit, der har vi den jo. Og der fik vi lige 250.000 ekstra. Så 2,6 har vi. Så lad os gå ind på travel and, money and services. Nej, det skal jeg faktisk ikke. Vi skal på travel and, ja, det er altså Warstock Cash and Cash. Og det er rigtigt, og det gider jeg ikke lige nu. Men ja, jeg har en Buster helikopter. Den kan man få gratis ved at gøre. Skal jeg rykke min timer igen? Op til. Den kan man få gratis ved at gøre sådan der. Så kan jeg få den.
Og så skal vi bare lige hurtigt over til, kan I se det der musiktegn på mappet? Over ved casinoet, der skal vi lige over. Tænker også, vi klarer et fooligan job bagefter. Ja, vi bare lige her. Så går vi derind. Der kommer en ret lang cutscene, så det vil jeg ikke kede jer med, så jeg kommer bare til at cut. Men vi kan lige så godt bare lige gå derind. Dig. Sådan der, ja, lad os gå ind. Der burde komme en lang cutscene. Vi skal lige hurtigt købe en billet. Og så er det... Det er bare en natklub, men så skal vi herover. Hvordan er det, man... Jeg skal først... der er så meget, jeg skal. Jeg skal først lige blive færdig med cutscene over ved... tage min casino, og så skal jeg... Jeg skal først lige herover. Hvorfor? What? What? Ja, der kommer en ret lang cutscene, tror jeg. Ja. Jeg kommer til at cut efter det. Jeg kommer til at cut i den her cutscene, så det lyder sjovt. Men vi ses efter den her cutscene. Ja, som I kan se, blev cutscene lige færdig, og det er faktisk et ret fedt spil. Nå, der blev jeg lige member. Men lad os lige spænde det Lucky Wheel. Og jeg har hørt en ting også. 1, 2, 3, 4. Og så finder jeg bilen. Ingen gang tæt på. 10.000 RP kan jeg ikke bruge til noget. Eller jeg kommer der et nyt level, gør jeg ikke? Jo. Og endnu et nyt level. 2 levels op. Men så er det også lige herovre op til. Hvis det er bonus. Så har jeg faktisk lige fået dobbelt så meget, som jeg har betalt for... Den der bil er sgu da okay fed. Men jeg ved så, at den ikke kører særlig godt. Men nu skal vi over til den rigtig lange cutscene. Nej. Sådan der. Fuck ham. Ikke der noget med... Ja. Der blev jeg lige rigere. Så er det. Lår i på, mand. Sådan der. Løb. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal der. Så, jeg kommer til at gøre. Så er det bare ind. Så skal vi bare være mega sej. Ja, se, nu er der et M på vores map. Ja, jeg cutter efter den her cutscene, for den er mega lang. Ja, og som I kan se, blev cutscene færdig. Det tog 5 minutter. Så slemt var det ikke, men som I kan se, har vi fået en kontakt. En Pavel. Nok min yndlingsperson i hele GTA. Så hvis vi lige hurtigt går på internet. Der. Kosaka. Vi skal have selvfølgelig det danske flag på.
Og så selvfølgelig en rød farve. Danish flag. Og jeg kan ikke købe Sparrow lige nu. Hvor meget koster den her egentlig helt? $9 millioner. Godt jeg kun skal betale 2,27. Så tænker jeg bare, vi tager til en helikopter. Pavel. Ja, Pavel, jeg er lidt kapitan. Jeg skal også over til LS Karameter. Nå. Pavel, jeg må gerne have min kasakker. Så først det vil være hurtigere switch sessions. Sådan er han. Der. Nå, vi forvandler herovre. Lad os flyve over til den. Der er den jo. Jeg lander min helikopter her. What? Den vil bare lige tip. Yes, selvfølgelig. Jeg kom ind. Det vil jeg meget gerne. Pavel! Pavel. Så sagde han jo 3, 2, 1. Jo. Pavel synger, han synger virkelig godt, Pavel. Pavel! Oh my god. It's my best friend. Oh my god. Ved du hvad jeg lige tænkte over? Jeg troede altid i Fingerprint Cloner, så siger han altid, Mini Madrazo has given us some information about whereabout of a safe house. Men jeg troede altid, Mini Madrazo var Martin Madrazos assistent. Jeg vidste bare ikke, at han
kaldte ham minimadrasser. Det er crazy. Minimadrasser. Men det Pavel taler om her er, at Robbe El Rubio. Han er lidt grim. Altså der var mig og Jamie og røde ham så mange gange. Og Pavel, du er da meget glad for dine kosakker. Altså, hvad kigger han på? Han kigger da bare ud i luften. Så ja, det var da den cutscene. Jeg ved ikke, om jeg vil starte Kaja Perigo. Tænker jeg ikke at gøre den her episode. Det må være en anden episode, men jeg ved, hvad vi kan gøre i den her episode. Vi kan lige tage til Frisium. Opti. Jeg vil nemlig gerne lige hurtigt upgrade den her. Jeg sagde, jeg ikke ville gøre det i den her episode, men den er bare så god. Ja, det har jeg ikke brug for. Den der har jeg dog brug for. Der har jeg ikke brug for. Jeg tænker Royal Blue, ikke også? Nej. Aqua. Nej, bare Blue. Tens. Den tager jeg. Yes. Men jeg ved ikke, om vi skal lave det Fooligan job. Hvis jeg siger over til. Så ja, vi laver et Fooligan job. Så det der Fooligan job er, at du ringer til Dax, og så fik man sådan den der lille bar op, hvor du kan request work. Og nu skal jeg så... Kan jeg ikke huske, hvad man skal i den her mission, men jeg tænker ikke, det er noget problem. Nu ser jeg, at han er en fejl. Ja. Jeg lavede 2 fejl. Okay, så vi skal hen til Laporto, hvor vi skal dræbe nogen, og så stjæle en... Du holder overhovedet ikke i... Jeg er tæt på at aflive dig. Ja, så vi skal hen til Laporto, hvor vi skal dræbe nogen og stjæle en vogn. En varevogn, tror jeg. Ikke helt sikker. Men jeg kan da hurtigt finde ud af det.
Umuligt. Jeg har lige brug for en anden bil. Undskyld. Brug for en anden bil, så jeg kører ind i min bil, når jeg ikke har en åben nattemejser. Ja, jeg kan godt bruge din motorcykel. Varm. Nej. Nu vil jeg bruge en bil. Det er det virkelig irriterende. Ja, prøv at se. Jyt! Og så har vi den lige deroppe. Lige bang! Sådan der. Så kan jeg se, klare det. Nej, det er ikke sådan her, det fungerer. Okay, jeg kan godt mærke, at jeg skal køre det med en anden. Det er det virkelig irriterende, at det skulle tage så lang tid. Det jeg ikke har en åben nattemejser. Så det var en i siden på den. Bang. Sådan der. Endelig. Jeg tror ikke, den mission er så svær. Jeg kan godt huske den mission nu. Overhovedet ikke så svær. Dræben skal tage billeder af ham. Altså. Så du må da gerne i det. Så må du også gerne. Også dig. Så han giver os tilbage til toilet. Så skal jeg da bare lige dræbe ham. Og så skal jeg tage et billede af det. Lidt over en dæks. Jeg tror, det skal rykke min bil. Ja, derovre. Den her jeg lige har opgraderet. En bilkvalder. Godt så. Men dem her, dem skal man egentlig bare klare 10 af, for at kunne få equipment upgrade på sin på sit Acid Lab. Men ja, jeg husker det rigtigt. Oh shit. Dex. Shot. Det fuck op. Sådan der. Easy. Overhovedet ikke lige været løg. Men jeg tænker ikke, jeg gider at kede jer med en masse kørsel, så vi ses når jeg er over ved drop-off.
Som I kan se, er jeg kommet over til drop-off location. Det er lige heroppe. Yes. Nice, så skal jeg bare væk. Og jeg tænker, at jeg direkte vil sætte en marker derovre, for det er derovre, jeg skal næste gang. Jeg skal over, der er endnu en cutscene der. Faktisk ret mange cutscenes i starten af en GTA. Og der kommer også en ret lang cutscene herinde, tror jeg. Jeg har også kun 27 minutter tilbage. Ja, vi ses efter den her cutscene. Okay, som I kan se, blev ja, som I kunne se, blev cutscene over, og jeg skal bare købe et membership. Jeg skal faktisk lige hurtigt se, hvilke biler man kan prøve i dag, eller i den her uge. Ja. Og hvilken en man kan vinde. Nej, den er ikke så fed. Men meningen med alt, okay, det er mærkeligt det der. Meningen med alt det her var så, at jeg kunne jeg skal bare leave. Ja, men meningen med alt det her var, at jeg kunne hvor er den? Den burde være heroppe, altså. Det er den ikke at komme nu. Men ja, hvad skal jeg lave nu? Vi kan da. Har jeg klaret bike trim så? Ja. Jeg ved faktisk, hvad jeg skal. Jeg skal lige hurtigt derovre. Gunshoppen. Er der en tættere på? Nope. Jo, der skal en i her. Gå hen derovre. Skal vi lige ind her. Så er det bare herind. Jeg kan lige prøve at se, hvad jeg har fået om mig. Så vi tager en på. Den der kunne jeg bruge. Ikke flere penge. Nå. Så jeg vil gerne lige hurtigt have et house special. Du slås, dude. Slås, dude. Okay, vent. Du er faktisk lidt crazy. Skal jeg den der på? Ja, sådan der. Det er godt fight. Kom her. Det gør lidt ondt, hva'? Hello, sir. Hvad er det her L? What the fuck are you? Ikke sige, det er det sådan en cutscene. Det er bare det. Det er nogle af det dummeste, jeg har gjort i mit liv. Og det er med lister.
Jeg hader lister. Oh my god. Var det det? Please sig, det var det. Jeg kan virkelig ikke lide lister. Færdelig menneske. Ja. About the job. So the job. Jeg skal ikke lave noget job med lister. Jeg tror, de mener alt det original heist. Det minder mig faktisk om, at vi burde lave en video, hvor vi med Jamie og Frederik og Jamie, Frederik og... Ja, jeg ved ikke, hvem vi ellers skulle være med. Jamie og Frederik. Ja, så en til, så kunne vi lave Criminal Mastermind. Det var da crazy. Vi har også kun 18 minutter tilbage. Jeg vil faktisk gerne have, at det der snart popper op. Og hvis jeg ringer til Hav, så det popper op. Hav. Har jeg ikke Havs nummer? Jeg har Havs nummer. Så jeg ikke engang ringe til ham. Og så ringer jeg til Agent 14. Jeg ved ikke hvorfor. Nå, men jeg kunne godt lidt overveje at stoppe videoen, så det tænker jeg gør, så tak for videoen, og vi ses i næste video. Vi ses!